Vi har nyklassicisme. Overordnet betegner nyklassicisme en stilretning i amerikansk og europæisk kunst, håndværk og arkitektur, der var udsprunget af den antikke græske og romerske kunst. Nyklassicismen opstod i midten af 1700-tallet og blev dyrket langt op i 1800-tallet. Rent stilistisk blev der gjort op med det forrige århundredes mere dramatiske og effektsøgende stilarter. Kunstnerne søgte tilbage til det enkle og ophøjet, ligesom antikkens kunst kunne fremvise. Den tyske kunsthistoriker Johann Joachim Winckelmann beskrev den klassiske kunst som ædel, enfold og stille storhed. Målet var at genskabe den antikke kunst til ny tid. Kunstnerne kopierede ikke kun de antikke kunstværker, men fortolkede dem samtidig på ny til et udtryk, der passede samtidens smag. Og det karakteristiske stiltræk i nyklassicismen er de idealistiske motiver. Der er stramt konstruerede kompositioner. Der er klar figurtegning. Der er også dæmpede farver, der er underlagt formen. Og så er der også mere realistisk formgivning af mennesket. Ja, og vi har valgt at tage udgangspunkt i skulpturen Jason med det gyldne skind, som er lavet af Bertel Thorvaldsen, og han blev uddannet på Kunstakademiet. Han rejste til London og opnåede stor anerkendelse for sine nyklassicistiske skulpturer. Hans gennembrudsværk var Jason med det gyldne skind fra 1803, og forbilledet for hans nyklassicistiske stil var antikkens skulpturer. Jason med det gyldne skind blev påbegyndt i år 1800 og var færdiggjort som sagt i 1803. Historien bag Jason passer fint sammen med selve fremstillingen af skulpturen. Jason var nemlig en græsk sagnhelt, der måtte generobre magten i sit land ved at tilvejebringe det gyldne skind fra et fjernt land. Skulpturen viser den stolte Jason, der har fået fat i skindet og skal bringe det ned til skibet. Man kan se en kontrapostsstilling i den her skulptur, dog med en lille variation i højre arm. Da venstre ben er spændt, burde højre arm være slap, men det er den ikke helt, da den holder det gyldne skind. Dette lille brud med en helt klassisk kontrapoststilling kan være Thorvaldsens eget præg og fortolkning af antikkens klassiske former. Kiasmen i form af en S-linje gennem kroppen, den er ikke særlig stærk, men meget mild, og det kan understrege den alvor og stille storhed, der præger nyklassicismen. Ja, den her skulptur hedder De tre kvarterer fra 1817. Den er også lavet af Bertel Thorvaldsen. Skulpturen fremstiller de tre gudinder kvarterer for ydre og glæde, og som er døtre af Zeus. Her kan man se, at de omfavner hinanden og holder hinanden i hænderne. Skulpturen udtrykker en enkelhed både i kvarterernes tematiske opstilling, som kan ses i deres udseende. Denne harmoni kendetegner Thorvaldsens udtryk inden for nyklassicisme. Siden antikken har mange kunstnere været interesseret i kvartererne, der symboliserer noget yndefuldt. Disse kvinder repræsenterer skønhed, kærlighed og ærbarhed, som var de kvindelige idealer i Thorvaldsens samtid. De tre nøgne, velskabte kvinder kunne være nemt blive opfattet som erotiske og tiltrækkende, men i Thorvaldsens fremstilling udbliver den seksuelle udstråling. Det skyldes, at kvartererne lukker sig om sig selv på den måde, at de holder om hinanden og ser på hinanden. Altså det signalerer, at de kun er til for hinanden. Og her på skulpturen er Amor også til stede, og Amors tilstedeværelse forklarer kvarterernes følsomme udtryk og eftertænksomhed. Derfor er der en sammenhæng mellem skønhed og kærlighed. Ja, afsluttende så kan det også lige udpeges her hos de tre kvarterer, at der ses en form for inspiration fra den klassiske tid, når man kigger på de to kvinder til højre og til venstre for kvinden i midten. De står nemlig i kontrapoststilling, i det de begge to har et spændt ben og et slap ben. Og dog fremgår der stillinger
Jamne mere tvetydige i det noget af deres krop er skjulte for os, men umiddelbart så ser det ud som om, at de begge to har begge arme spændte. Så her bryder Bertel igen med den klassiske tid, og derigennem signalerer det kunstnerens egen selvstændighed. Derudover kan vi også drage paralleller mellem kvinden i midtens stilling og den arkaiske tid, i det hun fremstår som en åben frontalskulptur med vægten ligeligt fordelt i kroppen, og det ene ben foran det andet. Så her er der selvfølgelig ikke meget dynamik i hendes stilling. For lige at konkludere på Jason med det gyldne skind, så kan vi også lige perspektivere det til spydbæreren, der også holder et spyd og står i en form for kontrapoststilling og har vendt hovedet til den ene side. Derudover har vi som nævnt også den velkendte kiasme, der er ikke lige så fremtrædende Jason med det gyldne skind, som det er hos spydbæreren, men der er dog igen kunstnerens egen måde at sætte sit personlige præg på skulpturerne.